Altså, mor, du kan ikke ligge ned, når jeg er tørstig. Så kan jeg jo ikke finde mælken. Står dog op, altså. Ja, det går nok også snyd, han har butikken lige pludselig er lukket. Altså, mor, jeg kan ikke komme til... Er han ikke sød? Så han er lille i forhold til den anden, ikke? Nå, hvor er han sød, så står han og tigger. Jeg ser, han prøver ihærdigt at komme til. Altså, mor, jeg kan ikke komme til. Se, hvor han skubber til hende. Ej, mor, så må du grave lidt på hende, så kan det være, hun vågner om. Jeg tigger. Har hun bare lukket butikken, lille mand? Er det da også totalt snyd? Er det en kærlighed over? Nå, hvor er han så? Prøv virkelig. Lykkes det? Ja. Lykkes det? Har han fået fat i noget? Ej, hvor er hun irriterende. Her lille mand, gider hun ikke lade dig få noget med? Jamen altså, mor, jeg er jo sulten, altså. Så kan du ikke ligge der og være træt. Åh, hvor sød han er. Fået halm i munden, prøv at se. Ew. Så